Og når vi så aktiverer 100 forskellige creators i et struktureret mix, så sker der noget helt psykologisk. Målgruppen begynder at genkende brandet, og alle de tænker, alle begynder der at bære de her smykker og bære det her brand, og dermed bliver social proof-effekten markant forstærket. Jo flere de ser med det samme produkt eller de samme smykker, jo mere føler de sig nødt til selv at være med. Og det er sådan en social proof-effekt føles kombineret med noget FOMO, fear of missing out. De vil være en del af det her, de vil ikke misse ud på den her mulighed. Og det bliver ikke bare smykker, det bliver et univers, de gerne vil være en del af. Og det er her magien sker, ikke bare gennem enkeltstående kampagner, men gennem masseeksponering med høj relevans for ICP'en ud fra det content framework, som vi også tidligere var inde på. Men hvordan får du så alle de her creators koblet på din case og på dit brand, uden at det skal tage flere år at række ud, negotiate på dansk, forhandle og til sidst lande de her aftaler? Og det findes der en meget konkret strategi til, og jeg tænker, du måske har hørt om det, de kalder snippets-effekten.